Hej, og velkommen til næste afsnit af TV Raf. Det er længe siden, og Emima hun sagde til mig, at vi skulle lave TV Raf, fordi det var længe siden. Hvad vil du sige? Like og subscribe videoen. Ja, og hvad er det så, du skal vise? En dans. Okay, jamen lad os se, hvordan det fungerer så. Der er ikke musik på. Nej, vi mangler musikken. Skal du være balletdanser, når du bliver stor? Ja. Okay. Emima. Okay, og hvem er det, du har ved siden af dig, Emima? Men Nora, han er min fætter. Han er ikke i skolen. Han er lige startet? Nå. Nej, han er ikke lige startet. Nå, okay. Ikke så længe siden. Okay. Og vi er i sommerhus. Og vi er i sommerhus, og vi har sådan en legeplads her. Og vi har Ja. pillet piratskibet ned. Jeg pillede piratskibet, der var en piratskib. Ja. Hvem har rodet alt det legetøj derovre? Det er godt nok ikke mig. Nej, det er aldrig jer, vel? Nej, Nej. det kan vi ikke finde på. Nej, okay. Nå, jamen det er hyggeligt. Det er godt vejr. Dansk sommer starter nu, og Og der er is ved siden af. der er is her ved siden af. Isbutik. Isbutikken. Og vi skal have noget is i dag. Og vi skal over på legepladsen og spille job. Status derinde med Josias. Du ved ikke, om det virker. Nej. Skal I spille Just Dance? Ja, vi Okay. tror, det virker, men jeg ved ikke, om det virker. Okay. Nå. Skal I være YouTube-stjerner, når I bliver store? Ja. Nej. Ja. Så skal jeg taste slik. Den ene siger ja, den anden siger nej. Jamen, lad os gøre videoen færdig. Det var hyggeligt. Det er længe siden, vi har lavet en opdatering på TV Raf. Det må vi gøre noget oftere. Måske også med noget mere indholdsrigt, fyldigt indhold. Jamen, er der sidste ord, I vil sige? Ja. Når I bliver store, så skal I hætte på Stitch og Angel og lille Stitch og lille Angel. God dag. Jeg er Lilo. Jeg hedder Lilo. Og jeg har et barn Stitch. Jeg har Stitch-værelse. Og jeg har slik. Farvel. Lilo Stitch er åbenbart meget populært lige for tiden. Og hvis I kan høre nogen, der græder bagud, så er det bare med Nora og Jemimas kusiner eller fætre. Ja, dem er der mange af her. Det er gladhus, der er gang i den. Baby. Kan I have en fantastisk god dag, og så ses vi snart igen. Ja.